Cola-mælk, der er det der... Var det dig, der skrev, at jeg skulle prøve det, Madsen? Det er altså lidt underligt. Det er jeg ked af at sige. Men det lyder lidt spøjst. Cola-mælk. Brun sovs og syltetøj. Det er jo rigtigt, man putter jo faktisk ofte ribsgelé for at skabe en større sødme umami i sin brune sovs. Det er jo en ting. For eksempel ikke så meget til flæskestegbrunden, der vil man ofte lave noget andet ved siden af supplere med. Men hvis du laver sådan en omgang hurtig brun sovs til en hakkebøf med løg, så vil du ofte bruge noget stegeskorpen, eller hvad kan man sige, det der er blevet stegt på din pande. Så vil du bruge væsken fra dine kartofler og gulerødder, og så vil du krydre det med f.eks. oregano, salt, peber og sådan her ribsgelé for at skabe en sødme og noget kontrast til neutrale kartoffelvand. Det er måske lidt bitre stege det der tilbage fra, da du har stegt bøfferne. Oreo kakao. Er det ikke, dypper man ikke Oreos i mælk? Nutella og smør. Skal der smør under Nutella? Det er jo spørgsmålet. Hvordan kom du i Google? I Google? Nej, ja. Og man siger, det er en solid nej. Helst ikke. Det er altså heller ikke mig. Jeg vil sige nej, det er heller ikke mig. Okay, det er dejligt. Og også under, ja selvfølgelig skal det smøre under pålægschokolade. Generelt alt pålæg skal det stort set smøre under. Jeg har længe spist rigtig mange rugbrødsmad med hamburgerryg og leverpostej og agurk. Men så har jeg fundet det her nye legendariske, hvad kan man sige, pålæg, som hedder rullepølse. Jeg tror, jeg er ret kendt. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Men det er som om, jeg har ikke prøvet det før. Og det smager jo bare fantastisk. Altså rullepølse, det er jo legendarisk. Det kan jeg godt lide. Du er en kæmpe streamer, Løvebror. Ja, det kommer an på, hvad man definerer som kæmpe. Men tak. Tror jeg. Det er vel et kompliment. Der skal noget syrligt til det overdrevet søstags. Men det er jo heller ikke smør. Smør er jo ikke syrligt. Smør er jo bare sådan smør. Du skal spille Fortnite med mig i dag. Ja, jeg tror, jeg er blevet sådan en Rocket League gamer. Jeg kan godt lide at spille Rocket League. Det er sådan et spil, man kan spille 3 minutter, og så ud af den. Hvordan blev du en kendt streamer? Jeg ved ikke, om jeg definerer mig selv som kendt, men jeg lavede sådan nogle cooking streams tilbage i januar 2021. Og jeg streamede i 2 år til nytår stort set. Det er altså rimelig vildt. Og jeg lavede de her madstreams her, og så var det ligesom... Jeg kunne godt lide at lave mad, men det var egentlig grund til at lave det, var på grund af, at mine forældre sagde, ej, vi kan se på din storebror, han er forfærdelig til at lave mad. Han er lige flyttet hjemmefra, så vi vil gerne påtvinge dig en månedlig maddag. Nej, en ugentlig maddag. Og så var jeg sådan, fair nok, at tænke, hvorfor ikke prøve at koble mad sammen med noget, som jeg virkelig elskede at streame. Først streamede jeg bare Warzone foran 1-2 mennesker, som var ham, jeg spillede med og mig selv. Og så gjorde jeg det, og begyndte at streame det. Og min første cooking stream, kan jeg huske, jeg fik et host af Jackstyle. Og så fik jeg ligesom en motivation, hvor der var forholdsvis mange, der blev hængende, og måske synes
tage sådan nogle råvarer, man normalt måske ikke helt ved, hvad man skulle gøre ved, og så bruge dem i sådan en wok her. Det kan sgu komme til at smage godt uanset hvad. Laver du YouTube-video nytårsaften? Jeg laver ikke en video nytårsaften, men der kommer en video ud den 1. januar, som bliver sådan noget, jeg tror det bliver sådan noget saltholdigt mad, sådan noget tømmermandsmad-agtigt, der kommer ud der. Så det bliver lidt spændende. Den er optaget, og den er redigeret af thumbnail og sådan noget, så jeg tror, den kommer ud den 1. januar kl. 12. Så det er vel sådan, når man vågner. Jeg ved ikke, hvornår I plejer at stoppe den 1. januar, men for mig er det i hvert fald ofte ved en 11-12 tiden. Jeg ved heller ikke, hvor længe I plejer at være oppe. Hej Rasmus, tusind tak for at follow. Hvad vil du gerne lave i din fremtid, hvis vi snakker fuldtid? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg kommer til at lave noget inden for den her verden i forhold til noget marketing og algoritmer og sådan noget på sociale medier, men det er jo svært at sige. Jeg er 15 år. Det begrænser, hvor meget man kan gøre sig klog på i en fremtid, tror jeg. Har du set den nye Avatar 2? Den er fandme god. Jeg har slet ikke set den. Jeg har hørt, at handlingen den skulle være sådan lidt mærkeligt sat sammen i forhold til tiden. Men at den skulle være utrolig smuk film. Men jeg har ikke set den. Jeg går aldrig rigtig på biografen. På grund af, altså, transporten derud er næsten længere end filmen. Hej Dog Army Man, godt at se dig. Og tusind tak for at smide follow. Jeg har lagt håndklæder sammen i dag, hvis man skulle være interesseret. Og det er lækkert, det er sådan noget, der er rart at få gjort. Lagt håndklæder, karklude og viskestykker sammen. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg hader at lægge karklude sammen. Sådan, jeg har fundet ud af, at man kan sådan skylle sine hænder, hver gang man lægger dem sammen. Men jeg synes virkelig, det er forfærdeligt. Altså, det er sådan syntetisk ubehageligt at røre ved. Hvilken ø bor du på, siden du skal 3 timer væk fra en biotur? Ej, men det er på grund af, jeg tror, hvis jeg skal i biografen, så skal jeg tage til Roskilde. Og det tager i hvert fald 20 minutter, en halv time. Og så er jo 40 minutter derind, og så skal man gerne være der lidt før, hvor man måske skal have nogle snacks, eller man bare skal være der generelt før, hvor filmen, og så, ja. Derovre. Chatsen imellem os, ikke? Smugler I os slik eller sodavand med ind i biografen? Jeg er den eneste. Tag en stor cola med. Det fedeste er ikke, at når min far han så kommer med i biografen, så tager han så en dåse cola Pepsi Max med ind i sin taske, så sætter han sig derinde. Og så kan man bare høre, når film starter. Og så bare sådan, nej, der er ikke nogen, der ved det. Jeg var sådan, okay, fedt. Selvfølgelig det pisse dyrt derinde, det er røvdyrt. Har du streamet på YouTube? Hvis du har, er det godt. Jeg har overhovedet ikke streamet på YouTube, nej. Det har jeg sgu ikke prøve. Der er ikke nogen grund til. Jeg tror ikke, jeg har et så stort publikum inde på YouTube, at det heller kunne betale sig at streame derinde frem for her. God aften, Arke. Har du haft en god jul og fået nogle gode julegaver og noget god julemad? Det har jeg bestemt. Er der nogen af jer, der har mødt julemanden? Er der det? Hej med dig og Viggo. Tusind tak for at smide follow. Fordi jeg mødte ham ikke. Han kom ikke hjem til mig. Jeg tror sgu, jeg har været for overartigt chat. Så ingen julemand herhjemme. Man kan altid lige tage en halv lunken cola og fylde i bæret, når man har drukket den forbi. Det værste det er seriøst, når filmen lige er gået i gang, og man så har spist al sin popcorn, og man bare sådan lidt. Han findes julemanden. Altså sådan reelt så er jeg det ved jeg ikke. Altså vi kan jo ikke sige, at julemanden ikke findes, men vi kan heller ikke sige, at han findes. Så altså, der er ikke noget bevis sådan konkret for, at han ikke findes, men der er heller ikke noget bevis for, at han findes. Så det ved jeg ikke. Det må være et evigt mysterie, som jeg tror, at jeg ikke er den rette til at løse. Og dig, der stod for julemanden her, der var slet ikke nogen julemand. Blev flyvende rensdyr, tror jeg på det. Ja. Jeg var lige en sur på Nordpolen.
Så I ikke de flyvende rensdyr op på himlen? Skuffende. Ja, desværre nåede min far ikke at møde ham. Ja, desværre nåede min far ikke at møde ham. Han var væk i 5 minutter, han var forbi. Rip. Han var på toilettet. Ærgerligt. Ærgerligt, ærgerligt, ærgerligt. Chat, hvornår begyndte I ikke at tro på nisser? Hvis I nogensinde troede på det. Jeg tror, at jeg stoppede med at tro på nisser, da jeg var sådan 9 år. På grund af, at sådan, min mor fortalte mig, at det var hende. Nu. Undskyld. Undskyld. De findes altså. Jeg tror, jeg går videre nu. Undskyld. Nisser findes. Men nissen findes der. Ja, yeah, præcis. Jeg tror bare, jeg går videre sådan helt på trappen. Lever jeg? Nisserne findes. Nisserne findes. Sådan. Er familie med et par stykker. Hvilke julekalendere har I set i år? På grund af, jeg kunne utrolig godt tænke mig at diskutere den der julehjertets hemmelighed. Er der nogen af jer, der har set den? Er der nogen af jer, der har set julekalender? På grund af, jeg har set en julekalender i år. Altså, ej, du må gerne komme og gravid. Spændende. Niks. Jeg synes, den der julehjertets hemmelighed, den var bedre end tænker. Jeg har set Bamse og Kyllings julerejse, så lidt. Første gang i mit liv, har jeg en. Træls. Den er filmet tæt på, hvor jeg bor, eller en af klipperne. Vildt nok. Julekalender, det er sgu meget hyggeligt. Jeg føler dog, at til dem, der har set en julekalender engang, så ser man aldrig en julekalender i kronologisk rækkefølge. Altså man ser aldrig nogensinde en julekalender, den første, den anden, den tredje. Det er sådan, at man ser den første, den anden, så misser man lige 5 afsnit, og så ser du lige 5 afsnit på en dag. Og så er du sådan up to date, så misser du lige 3 afsnit igen, og så ser du 3 afsnit på en dag. Sådan, du ser ikke en julekalender sådan 1 afsnit om dagen. Det gør vi i hvert fald ikke. Det tror jeg aldrig rigtig, vi har gjort. Jeg har ikke set nogen. Ingen julekalender til mig.